Kan du huske, hvornår du begyndte at have det sådan her? Da jeg var lille. Jeg ser ting, der ikke er der. Jeg oplever ting. Din hjerne er det, vi kalder overaktiv. Vi ser det tit hos kunstnere og kreative mennesker. Jamen, det er jo fint. Så skal jeg bare bruge det til noget godt. Skrive nogle digte. Skal du sikker på, at du er okay? Ja. Tror du ikke på mig? Jeg er ikke syg, okay? Løb! Løb nu! Jeg ved ikke, hvad den hedder, men det... Hjortskov. Han kaldte på en, der hedder Camilla. Jeg har tegnet den her pige som barn. Prøv at forstå, hvad det er, jeg siger til dig. Lyt til, hvad jeg siger, og så prøv at forstå, hvad jeg siger. Jeg bestiller jo ikke andet. Du får det fuldstændig, som du ville have det, men der er jo ikke noget, der forandrer sig. Det er jo bare det samme. Vi kan godt lade mig være. 3, 2, 1. Hvad sker der, Lasse? Cecilie. Lad mig være, kan du, Cecilie?